Få en sikker arbejdsplads. Velkommen til Safety at Work. Med Safety at Work sparer du tid og penge, for når sikkerheden sættes i system, får du færre produkter, de rigtige produkter og overblik over sikkerheden. Safety at Work er vores sikkerhedskoncept. Vi arbejder med sikkerhed inden for 4 områder: forebyggelse af ulykker, kemihåndtering, arbejdstøj, velfærd og miljøforbedringer. Du får vejledning om sikkerhedsløsninger og sikkerhedsprodukter inden for et eller flere af de 4 områder. Det betyder, at du får det, du har brug for, hverken mere eller mindre. Med andre ord, vi gør det nemt for dig at skabe en sikker arbejdsplads. Vi sammensætter en sikkerhedsløsning præcis til din virksomhed. Vi vejleder dig og tilbyder løsninger, så du får en sikker arbejdsplads, og du får styr på lovgivningen. Samtidig sparer du tid, penge gennem oprydning og overblik. Når vi arbejder med Safety at Work, har vi forskellige faser. I den første fase ser vi sammen på de behov, der er for sikkerhedsløsninger og sikkerhedsprodukter i din virksomhed. I den efterfølgende fase kommer vi med anbefalinger på, hvordan dine behov dækkes bedst og mest økonomisk. Ud fra det aftaler vi, hvad der skal implementeres. I implementeringsfasen hjælper vi dig med alt det praktiske, så det bliver nemt at komme i gang. Endelig har vi en opfølgningsfase, hvor vi i fællesskab løbende følger op på sikkerheden. Faserne i Safety at Work er din garanti for, at sikkerheden er sat i system. I Safety at Work arbejder vi med sikkerhed inden for 4 områder. Lad os se nærmere på, hvad de 4 områder omfatter. Klik på det område, du vil vide mere om. Forebyg ulykker og få en sikker arbejdsplads. Vi har markedets bedste sortiment af sikkerhedsprodukter til forebyggelse af ulykker. Alt lige fra høreværn og handsker til faldsikring og førstehjælpsudstyr. Vi vejleder dig, så du har det rette sikkerhedsudstyr til rådighed, hverken mere eller mindre. Vi tilbyder også en række lovpligtige eftersyn, både af faldsikringsudstyr, lifte, kompressorer og elværktøj. Vi vejleder dig i forebyggelse af ulykker, så du får sikret, at de rigtige sikkerhedsprodukter og værnemidler altid er til rådighed. Du får forbedret sikkerheden på arbejdspladsen, synliggjort sikkerheden over for jeres medarbejdere, og du får sikkerhedsprodukter og værnemidler med høj komfort. Vi tilbyder et bredt udvalg af kemiprodukter og tilhørende værnemidler og opmærker, så ingen er i tvivl om, hvilke værnemidler de skal bruge. Når du har et kemiskab, tilbyder vi et kemiarkiv, der gør det let at udarbejde de lovpligtige papirer. Vi sammensætter også gerne et sikkerhedstaske til montørbilen. Vi vejleder dig i kemihåndtering, så du får færre produkter og mindre lagerbinding. Du får de rigtige kemiprodukter og tilhørende værnemidler. Adgang til Vyrt Kemiarkiv, hvor du let kan udarbejde arbejdspladsbrugsanvisninger og få overblik over de nyeste opdaterede sikkerhedsdatablade. Du får forbedret arbejdsmiljøet til glæde for dine medarbejdere, og du får mere tid og bruger færre ressourcer. Arbejdstøj og velfærdsprodukter er med til at gøre arbejdsdagen komfortabel og sikker. Vi har et bredt udvalg af arbejdstøj, hvor kvalitet, funktionalitet og komfort er i fokus. Vores udvalg af handsker er udviklet og testet i samarbejde med vores kunder. Vores sikkerhedssko er komfortable, og du kan altid prøve dem i en af vores butikker. Er der behov for håndrens, plejeprodukter, har vi et effektivt udvalg. Vi vejleder dig, så du altid er optimalt klædt på til arbejdsopgaverne. Vi vejleder dig i arbejdstøj og velfærd, så du får det rigtige arbejdstøj til specifikke arbejdsopgaver. Du får komfortabelt arbejdstøj og arbejdssko udviklet til professionelle brugere, og drøje og effektive håndrense og plejeprodukter, der dækker lige netop dine behov. Miljøforbedringer giver en miljørigtig og sikker arbejdsplads. Vi har udstyret, når kemiaffald eller spild skal opsamles. Alt fra affaldsbeholdere, udstyr til opsamling og opmærkning.
der er med til at sikre en rigtig håndtering. Og vi tilbyder samtidig lister til VUC-regnskab. Vi vejleder dig i miljøforbedringer, så du får de rigtige produkter til at håndtere og opsamle farlige affald og spild. Du får løsninger og produkter afstemt efter dine arbejdsopgaver, mulighed for at gøre rent uden at sprede skadelig forurening. Du får mulighed for rent og ryddeligt arbejdssted, så forholdene er sikkerhedsmæssigt og sundhedsmæssigt forsvarlige. Og du får forbedret arbejdsmiljø til glæde for dine medarbejdere. Lad os sætte sikkerheden i system med Safety at Work, så får du en sikker arbejdsplads og sparer tid og penge.